Hej, jeg står her med Panasonics nye hybridkamera. Det er deres S1H. Når jeg siger hybridkamera, er det fordi man har taget huset fra S1'eren, som vi kender, deres nye fullframe system. Men man har også taget det bedste fra GH5, GH5S, deres EVA 1 og Varicam og lagt ind i det her. Det her kamera det filmer 6K på hele sensoren i 24p. Den er født fra starten af med Varicam, den fulde V-log version. Der er 6,5 liter billedstabilisering, og man har mulighed for som noget nyt at kan filme ubegrænset, grundet at man har haft mulighed for at kan sætte en blæser ind i det her kamera. Der er så mange spændende specs i det her kamera. Objektivet, der sidder på, er en 24-70 blind 2,8 som noget helt nyt. Prisen for huset kommer til at være 26.400 og for objektivet 14.400. Hvis I vil høre nærmere, kan I kigge forbi en af vores butikker eller ring ind til os. Leveringen kommer til at blive i slutningen af september, og det er også der, vi får mulighed for at kunne have det i vores test and try system. Vi glæder os rigtig meget til at se jer. Vi ses. Hej.